Kylie! Oh god, man. Det var lige... Please. Ikke sige, det er blevet nat. Ikke sige, det er blevet nat. Det er næsten blevet nat. Benjamin, ud foran huset. Ja. Bader. Hey. Okay, så vi har en kirke. Med en svamp ind i. Der skal ned i den kirke. Christian, skal du bruge flere bøger? Bare tage nogen med. Hvis jeg har plads. Det kan jeg lave. Der var den. Sådan der. Men jeg kommer altså til at prioritere, hvis jeg finder APIs. Gør du bare. Så smider jeg altså sådan nogle ting som bøger ud. Jeg fandt noget, der kunne give det der magic ting. Silver woodlock. Nej, men det er jo fint nok. Jeg har masser af det. Thermometer. Ja. Der er også et fælles silver woodlock her. Eller wood her. Pling. Den der med, at de skal være åh så sjældne. Nej, ikke rigtigt. Ja. Vi er ikke flere stykker papir. Fuck. Hvad så? Fuck. Jeg skal ikke slå på en creeper, og så lade et sværd gå et stykker. Ej, der har man et problem. Så nu håber jeg ikke, den kan følge mig op ad trappen. Er det APR? Please sige det APR. Jeg ved ikke. Nå. Er det kun mig, der har problemer lige nu? Nå, det er lækkert. Kviksand, acacia lock. Har vi ikke noget almindeligt træ? Hvorfor er det? Vi er lige gået forbi verdens største skov. Vi fik ikke taget et eneste stykke træ med. Nope. Fandme for dumt. Der er en kiste. Og den er tom. Den er tom. Så må man jo gå over og høste noget træ. Hey, den er sgu ikke tom. Henny Quinn. Seedcraft. Dip. Hvad har vi? Formium. Tag det! Vi kan bruges. En bronze pickaxe. Jeg kan lave til bronze igen. Hvad skal jeg smide ud? Eller. 7 stykker obsidian. 2 crowbars. Åh. Oh. Oh. Jeg har hørt godt, hvad din tanke var der, Benjamin. Jeg tror ikke, du gjorde. Railcraft er fedt. Det skal vi også få kigget på. Oj, jeg har fået en korn. Corn kernel. Jeg har ikke fået nogen seeds af det. Det var da en dårlig handel. Det var da en kedelig by. Der var ikke noget apiary. Nej. Men der er en hel del hives herude. Okay. Jeg skal skaffe mig en apiary's backpack. Gør det! Skal vi ikke bruge en carpenter til det? Nej. Hvad skal vi så bruge? Du skal bruge propolis, mener jeg. Det får du fra kogen. Ja. Yeah. Så vi skal bruge en centrifuge. Ja. Og den skal vi bruge en carbon der for at lave. Så vi skal bruge en carbon til. Vi skal bruge en carbon der lige meget ved. Vi skal også bruge noget thermionic fabricator. Det lyder som om... Det er først om lang tid, du. Det lyder som om, der er store problemer. Det er der. Formcraft er så meget mere simpelt. Ja, det er bare noget, vi er nødt på, og så klik. Tænk engang,
Endnu et tid på bryst. Tag loksen med, hvis du har plads. Jeg har ikke plads. Okay. Så jeg, jeg har en del loks. Sæt waypoint, så kan du finde det igen. Det er de meget, de er så sjældent. Jo. Men det kan være, der er noget spændende område. Sæt et waypoint. Silverwood. Jeg tænker, den er stor nok nu, Benjamin. Ja, det synes jeg også. Den er stor nok. Haha. Ha. Jeg ser bare, der står nok. Du er min mor, Kim. Og jeg sagde lige no pun intended. Det vil sige, at... Ja. Der er græskar! Græskar. Det ved jeg ikke, hvad det er. Oj, jeg blev til dig. Benjamin. Jeg fik et Hequint leaf ud af det. Hennequint. Ja, ja, hvad kan det bruges til? Hennequint. Ikke noget. Okay. Jo, jeg kan bruge frøen. Okay. Så det er godt, vi har... Seed oil. Ja, du kan lave seed oil, og seed oil er godt i en carpenter. Du laver bare, hvad du har lyst til. Korn er sgu da noget lort. Mhm. Så der vi skal have en squeezer, og vi skal have en carpenter. Yeah. Hvad skal vi nu lave? Vi skal også have en industrial blast furnace, og en industrial electrolyzer, og... Åh oh, ja. Yeah. Hvad skal vi bruge en electrolyzer til? Til at... Hvad hedder det? Lave sand om til silicon. Nå, så du kan lave silicon chips, eller hvad? Nej, så jeg kan lave solar panels. Okay. Ja, jeg sad og brugte 40 minutter på creative eller sådan noget for at lave 5 solar panels. På creative? Ja, hvis man bare skulle tage den helt fra bunden med de ingredienser man havde for at lave 5. Det tager så lang tid. Jeg vil så også sige, at jeg havde ikke verdens hurtigste energikilde. Men jeg kan godt lide Greg Tech, for det gør det lidt mere avanceret faktisk at skulle få fat i det. Ja, yeah, det før var det lige lidt nemt. Men jeg, jeg er næsten hjemme. Jeg skal bruge sådan anvil ting, og så skal jeg bruge cloth. Anvil, dem kan du få for crafting tables. Yes, det er godt vi har masser af træ. Og cloth, den får du fra string, eller fra ud. Give me some string and ud. String and ud. Det er meget sjovt, at jeg kameraet alligevel er gået ned af mine. Ja. Yeah. Det er vel fordi, du godt kan lide mine, Benjamin. Ja. Yeah. Det er ikke meningen, at kameraet bare skal være ned af mine hele tiden. Nej, nej, hele tiden. Det behøver du ikke. Øj, der var en, der skød på en eller anden. Det var mig, der prøver. You have the problem? Ja. Yeah. Der er en creeper derude, den vil jeg se igen. Oh god, man, ikke creep! Derp. Død? Ja. Jeg skal nok lade tage din til. Det... ja, der er ikke så meget vigtigt. I det eneste skulle du helst ikke spawne så langt væk. Nej, jeg spawner 160 blocks væk. 190-200 blocks væk. Nå ja, god idé lige at sætte et point. Jamen, det laver jo selv det latest death point. Ja, ja, men bare have et homepoint. Det er altid godt med et homepoint. Jeg har også pumpkin, sådan så vi kan kronere det. Du har set farmen, eller hvad? Ja. Den har en god størrelse, ikke? det kommer til at være mig. Hvorfor bliver jeg ved med at blive tippet tilbage til spawn? Fordi der er en god lag. Ja, lige nu er der. Jeg kan godt reboot serveren, hvis det skal være. Lige meget. Okay. Vi gør det bare. Der er en enderbot. Øj, så er der også heller ikke, så er der måske hvad? En time til at skulle ud og løbe. Cykle først, og så løbe. Okay.
Jeg skal have det sjovt. Jeg skulle til at lukke eller sætte blocks for indgangen, så der ikke kommer op selv. Men jeg lige mærke til, at de eneste blocks, jeg har, det er obsidian. Har jeg lige fundet iridium over? Eller det, tror, det, ikke. Det er da helt vildt, og jeg kan ikke mine det med iron pickaxe. Sikker på, at det ikke bare er tin? Jeg kan eller ikke, silver? Jeg kan ikke mine det med en iron pickaxe. Så ved jeg ikke. Så kan det godt være iridium. Wow. Frisk, jeg troede lige, du var en netherbat. For dit hoved ligner seriøst en netherbat. Okay. Jeg har alt mit shit her. Jeg tror, alt mit shit er her. Jeg har ikke taget noget. I think all my shit is here. Hvad var det, jeg var i gang med at researche der? Nå ja, jeg skulle bruge string. Har vi noget string? Nej. Har vi sådan noget, der giver cloth? Nej. Hvad er symbolet for cloth? Det er et underligt toiletpapir. Jeg har 4 stykker uld. Der giver det. I'm on my way down. Men Benjamin, vent lige, jeg skal også lige ned og have noget lava, så... Og så har jeg en scoop, der giver 6, som næsten er gået i stykker alligevel. I take that. Where do hvorfor er der en høring, der lige løber ind ad døren og ned i mine? Så har jeg lige fundet et rocky beehive. Gimme. Shots. Rocky, de har nocturnal og cave dweller. Det vil jeg gerne have. Hvis jeg kan breed videre på det, så kan jeg lave nogle bier, der er skide ligeglade med alt. Så man også lige fundet nogle water shards. Dem skal Christian bruge. Så kan du lave en ja, jeg skal ikke engang huske. Du kan lave mange ting. Det er shards. Jo. Jeg er lige nået til at lave Staff of Excavation. Okay. Og min der er flere shards. Single player. Jeg har ikke nok kisteplads til min bier. Så lave en ekstra. Mhm. Hej Christian. Dog Benjamin, jeg skal lige have de her shards herovre. Er der flere? Nå, jamen vinde vi over de der ting der. Jeg har dem på mig. Gimme. Au. Den her, og den her, og... Ej, jeg har sgu da ikke så meget plads. De her, og de her. Ja. Et scoop. Hvor har du egentlig den der cauldron stående hen? Den har jeg i min inventory, hvis nok. Ellers har den liggende i en kiste. Det kan godt være, du havde. Den ligger der. Ja. Hvordan kommer man ud af det her sted? Ja, der. Martin, I have the lava til the cauldron. Til the cauldron. We have eins lava. Eins lava? Eins lava. Okay. Yes. Det er sådan noget fint sprog, vi lærer på min skole. Fint og fint, det er jo så meget sagt. Meget bedre de PvP. Nå, det er en enchanted fabric. Ja. Vi kommer til at være stinkende rige kul. Jeg sætter lige den der over, Christian. Yes. Jeg ligger på dig. Men den slider, du kan se i bunden, ikke? Den er sat på rød. Det der er dårligt. Det er mega dårligt. Nej, overhovedet. Det synes jeg. Det gør, at du får mere ud af dine blocks, men til gengæld mister du dem også over der. Thorough. Okay. Ja. Det skal du kun bruge, når du ved, hvad du leder efter. Præcis. Martin, må jeg bede med min cauldron? Nej. Nej. Du placerer den. Nej. Nå, måske giv mig det. Jeg kommer nu. Nom. Det er sjovt, så Maria får mere ud af at høre lydsporet på den her video, man gør af at se videosporet. Ja. Skævt. Det er nærmest skyld,
Det var det værd med at gøre det. Jeg blev bedt om det, så hun har lige fundet Ruby. Jeg kan ikke rigtig bruge Ruby til så meget, så bliver jeg af. I ved, så har jeg min bronze leggings. Vil du have nogle leggings, Christian? Ja. Jeg fandt dem. Det er iron. I am coming now. Hvem fik en fil der? Det var der ikke nogen, der gjorde. Se bare ham. Det var der ikke nogen, der gjorde. Okay, jeg fik bare lyden fra en, der fik en fil. Sikker på, det ikke var dig? Jeg ved ikke. Har vi ikke noget mad tilbage? Jo, jeg har 18 stykker rotten flesh og 9 stykker uncooked chicken. Okay. Og et æble. Martin, de breaker døren. Det kan de ikke. De larmer ved døren. Det er Jehovas vidner. Nå. Hvad har man lyst til at lede af sådan? Nu starter vi med cobblestone. Der har du ikke rigtig noget at vise. Jo, det er Alumentum, jeg kan på i researchen. Ja, det er. Det er Alumentum. Men ja. Jeg satte den lige på Thorough. Nej, det er kun Martin, når man ved, hvad man leder efter, som Benjamin siger. Men du ved også, hvad du leder efter. Du har allerede fundet. Ja, jeg kan jo ikke recipesen i hovedet, men den der, den har jeg fundet. Nej, det er gunpowder, det der. Nå. Jeg troede, har du det research i Elementum? Ja. Så er det derfor. Det er fordi gunpowder, den researcher man bagefter. Yes. Men du kan se, når der allerede kommer en ting, og der står, det er den, du skal bruge. Så kan du lige så godt sætte på Thorough. Okay, hvor er jeg skal bruge noget... Martin. Se hvad jeg har. Se hvad jeg har. Jeg drak lige. Sorry. Hehehe. Sæt den i kisten. Men er det Rocky? Det er Rocky Princess. Ja. Jeg sætter en princess. Gå ud og lege med bier, Martin. Jeg har ikke noget apiary. Hvordan får du sådan et? Ved at carbon det. Eller ved at finde det. Og til det skal vi lave en lille bygning, så vi kan have en carbon der i. Så gå ud og lave en bygning. Det er lyst nu. Ja, Benjamin, vi skal bygge en bygning. Jo, lad os bygge en bygning. Vi skal bruge noget marble, ja, vi skal bruge noget basalt, og vi skal bruge noget... almindeligt træ. Eller nej, noget pine træ. Det er meget nemt at skaffe pine træ, vi skal bare... Over i Autumn Woods. Ja. Ja, hvem har stjålet alle iron? Jeg har ikke noget iron. Det er fordi, de er blevet smidt i den forkerte kiste. Jeg tror ikke, hvad du snakker om. Det er fordi, jeg prøver lige at sortere lidt i det. Hvorfor har du en nicer note liggende i... Fordi jeg ikke... Jeg vidste... Ja, jeg havde den lavet, men jeg gad ikke lave... Så fik jeg den igen. Så gad jeg ikke lave den. Så smid den i din... cauldron. Kan man også. Nå, jeg henter lige nogle autumn. Ja. Så prøver jeg lige at se. Jeg tror altså det er Iridium Ore, jeg har fundet dernede. For der er ikke nogen andre af dem på listen, der ligner den. Så har vi et stykke Iridium, når vi laver et eller andet tool, der kan få den. Men chancen er der. Altså, det er ikke det. Det er bare sådan lidt vildt at bare gå lige ned og finde den, når man aldrig har fundet et stykke før. Præcis, men chancen er, det skulle gerne ligne uran, men bare være hvidt i stedet for. Ja, det gør det også. Okay, så er det det. Altså ikke oven, eller ah, ikke ja. Selve det uran, du får. Jeg ved det godt. Lop. Jeg ved godt, du mener. Ja, sit. Yes, gunpowder, færdig. Nå, Benjamin, vi skal lave en carbonterstation. Jo. Hvordan vil du have den til at se ud? Jeg har tænkt gulvet af pine. Og så måske nogle... Har vi noget? Det? Jeg vil også gerne have noget altså basalt paver indover. For det synes jeg ser rigtig godt ud. Det er også okay. Vi kan bruge det som skisystem. Tænker jeg fra hus til hus.